Hejsa, velkommen til. Her der vil jeg vise jer vores komponentsæt, der hedder RSX fra Gladen. Og det er et almindeligt tovejs komponentsæt, som er oppe i den gode kraftige ende. Det, der er smart ved det her komponentsæt, det er, at du har på hver enhed, der har du et løst delfilter, sådan et lille, simpelt delfilter som det her. Så til diskanterne, der har du et løst delfilter på hver af diskanterne her. Og på mellemtonerne har du et løst delfilter. Hvorimod andre komponentsæt, der har man et færdigt delfilter samlet, hvor at mellemtonen og diskanten skal sættes til det her filter. Og så er du lidt låst af, at filteret skal ligge et bestemt sted. Her der kan du bruge delfilteret herude ved enheden. Det kan du lægge for eksempel lige ved siden af, hvor højttalerne er monteret. Og det monteres nemt med et par strips op ad nogle andre ledninger, for eksempel der er her. Og for eksempel ude i døren kan du have det andet delfilter siddende ved siden af enheden. Det betyder så, at man ikke behøver at have sin delfilter liggende omme bag bilen, for at undgå, at de bliver våde og den slags. Her der monterer man den bare et passende sted, under en dørbeklædning eller under et instrumentbord. Så det er en ret lækker ting, når man skal montere det her. Der er passende ledningslængder med her, hvor der er opkobling til højtaler. Der har du allerede dem sat på, og i den anden ende har du muffer til montering af højtalerledning til forstærker. Så det er ret smart. Og det er samme på delfilteret til diskanten. Det er lavet på samme måde. Der er justeringsanordninger her på delfilteret, hvor du kan klippe de her rør for at opnå sænkning af diskant. Så der er forskellige funktioner der. Det står i manualen nærmere, hvordan man gør det. Til lidt hyggelæsning. Selve membranen her er en forholdsvis ny membran, der er lavet hos Gladen. Det er en lidt stejlet membran at se på i forhold til nogle af deres glasfiberkejler. Og ellers så har vi stålpresset chassis. Jeg har også en ny diskant i det her komponentsæt. I forhold til andre klare komponentsæt, der er den her unik. Og der er selvfølgelig også vinklingsstykker med, så man kan vinkle den. Der er lidt ekstra fittings i form af nogle små gaffelsko. Og der er lidt skruer til fastgørelse. Alt i alt så er det her en nyudvikling i Gladen Audio. Og når du kigger på skemaet over, hvor lineært det er, så skulle lyden være exceptionel i det komponentsæt her. Og det er vel egentlig talt det, som Gladen de går meget ud af. Det er en ren og pæn lyd til fornuftige penge. Jeg tror, det var alt omkring Gladen RSX for nu. Find mere data på databladet under produktet, og have en rigtig god dag. Hej.